Høj- og lavkonjunktur. Der er ikke tale om en stabil økonomisk udvikling. Nogle gange er der perioder, hvor det går dårligt, andre gange perioder, hvor det går bedre eller godt. Jeg vil nu med meget nøje gøre rede for denne udvikling. Perioder med økonomisk vækst, lav arbejdsløshed og lønstigninger betegner højkonjunktur. Den er en god periode, og modsat en dårlig periode med høj arbejdsløshed, lav økonomisk vækst og aktivitet betegner en lavkonjunktur. Man snakker om, hvornår det er mest henholdsvis at føre en ekspansiv finanspolitik, hvor skatterne sænkes, eller en kontraktiv finanspolitik med strammere finanspolitik. Ekspansiv finanspolitik kan fx være, at staten sænker skattene med henblik på at øge det private forbrug, og ved at øge det private forbrug kan der produceres mere. Ekspansiv finanspolitik kan også føres ved at øge de offentlige udgifter, som f.eks. ved dagpenge og SU. Det er dog sjældent, at de offentlige udgifter øges. Det ses mere, at de offentlige udgifter øges ved at starte offentlige byggeprojekter, da byggeprojekter ikke belaster betalingsbalancen, og der kan bruges arbejdskraft. Øget offentlige investeringer har en effekt, der er bedre end en skattelettelse, fordi de bivirker direkte på beskæftigelsen. Når målet er at øge den økonomiske aktivitet og sænke arbejdsløsheden, føres der en ekspansiv finanspolitik under en lavkonjunktur, eller hvis en højkonjunktur er ved at fase ud. Her ser vi den finanspolitiske brøk. Hvis brøken bliver større, altså højere udgifter og eller lavere skatter, bliver der ført ekspansiv politik. Hvis brøken bliver mindre, lavere udgifter og eller højere skatter, bliver der ført kontraktiv politik. Finanspolitik består i at regulere statens udgifter og indtægter. Pengepolitik handler om renter. Den nationale rente er fastsat af Nationalbanken, hvor i de danske banker låner. Hvis man regulerer renten ekspansivt, vil man sænke renterne, og omvendt, når man regulerer kontraktivt, hæves renten.